Hej og velkommen til et lynkursus i stamfunktioner. En stamfunktion den er givet ved store F af x. Man kan sige, at hvis store F af x differentieret giver f af x, så er det en stamfunktion til f af x. Normalt så har vi arbejdet med differentiation. Det her kan man sige er det omvendte af differentiation. Altså man regner på en måde baglæns. Her så starter vi med at kende f af x, og så integrerer vi det, altså regner baglæns. Det kan vi se hernede i vores lille skema. Her er en normal differentiation. F differentieret giver f af x. Når man integrerer, så tager man f og finder store f, hvilket er stamfunktionen. Og der er der et par regneregler, som man går ud fra ligesom differentiation. Det sjove ved stamfunktioner, det er, at der kan være, til en normal funktion, kan der være uendelig mange stamfunktioner, på grund af vores kendte regneregel. K mærke er lige 0, altså en konstant differentieret giver 0. Hvilket vil sige, at der altid kan være en hvilken som helst konstant på en stamfunktion. Hvilket man også kan se herude. Vi vil nu kigge på arealfunktionen. Den bruger vi til at finde arealet af figurer under grafer. Arealfunktionen er givet ved, eller man kan sige, at arealfunktionen er en stamfunktion til funktionen f af x, hvilket betyder, at a-mærke, eller hvis man differentierer arealfunktionen, så får man funktionen f af x. Beviset for arealfunktionen tager udgangspunkt i 60-reglen, og vi starter med at skrive differenskvotienten op. Fordi vores funktion hedder a af x og ikke f af x, skriver vi det op med a af x i stedet for. Det kommer således til at hedde, at differenskvotienten er lige med a af delta x plus x minus a af x divideret med delta x. Arealtilvæksten er altså udtrykt ved arealet fra a til x plus delta x minus arealet fra a til x. Det betyder altså, at arealet er givet ved arealet fra x til x plus delta x, som vi har her. Da dette udtryk umiddelbart ikke kan reduceres, går vi direkte videre til tredje trin i 60-reglen. I tredje trin i 60-reglen skal vi finde ud af, om differenskvotienten har en grænseværdi for delta x gående mod 0. Det er umiddelbart lidt svært at se her, men vi kan klemme vores arealfunktion ind mellem to kendte arealer på grafen her. Vores første kendte areal har punktet x, f af x, altså det her punkt, og vores andet punkt har arealet x plus delta x, f af x plus delta x. Vi har således to firkanter her, eller to arealer, og så klemmer vi vores arealfunktion ind imellem her. Vi har således skabt en undersum og en oversum. Vores areal, delta a, kan altså klemmes ind mellem undersummen her og oversummen her. Så vi har vores rigtige areal, der ligger her imellem. Vores undersum, dens areal, er givet ved delta x, som er man kan sige, grundlinjen her, ikke? Delta x gange, og denne her flade, som så hedder f af x. Altså, eller højden selvfølgelig, ikke højden f af x. Omvendt der har vi vores oversum, som hedder også delta x, og også grundlinjen, men så er højden f af x plus delta x, som den hedder delta x gange f af x plus delta x. Og indimellem her, der har vi så vores arealfunktion, som hedder a af x divideret med delta x. Og det må så selvfølgelig være, den her må så være større, eller må være mindre end eller lige med. Så det er det tegn. Og den her må være større end eller lige med vores areal. Og når vi så lader delta x gå mod 0, så det her det bliver til f af x, så kommer det til at stå f af x, og vi lader delta x gå mod 0. Vi kan lige skrive det op.
i delta x målt mod 0. Så får vi, at delta x her bliver 0, så kommer til at stå f af x og herover så har vi, at delta x går mod 0. Og okay, jeg skrev noget forkert op. Det har jeg ikke, sorry, okay. Delta x går mod 0, og delta x går mod 0, så der står der også f af x. Og det betyder jo så, at når der står f af x på den ene side, og f af x på den anden side, så må grænseværdien for a af x, det vil sige delta x, gå mod 0. Hvor delta x går mod 0, det må være lige med f af x. Og således har vi bevist, at hvis man differentierer arealfunktionen, så får man f af x. Hej. Nu har vi fået bevist arealfunktionen. Nu vil jeg vise, hvordan vi kan bruge den i praksis. Vi har fået udleveret en graf, f af x, som er givet ved f af x er lig kvadraterne af x. Vi har intervallet 1-4, og så vil jeg så lige vise, hvordan man skriver det op. Go. Nu kan jeg så vise, hvordan vi skriver det op her. Vores notationsteknik. Så vi har den øvre grænseværdi 4, skriver vi her, og den nedre grænseværdi 1. Så skriver vi vores funktioner op. Kvadraterne af x, og dx skriver vi så efter, som er vores variabel. Så skriver vi det op sådan her, vi bruger sådan en firkantet klammer. Nu ved vi, at vi skal integrere, og vi har en integrationsregnregel nummer 3 herovre på den anden side af tavlen, som siger, at kvadraterne af x er det samme som 2 delt med 3x i 3 i 2'ene, og 3 delt med 2 plus c. Så kan vi skrive det op. 2 delt med 3x, 3 i 2'ene plus c. Bum. Nu har vi vores intervaller, dem skal vi så sætte ind på x plads i vores differentierede funktion. Integreret funktion. Ja, det er en fuck-up fra min side, det må jeg undskylde. Så hvis vi starter med at sætte 4 ind på x's plads, så får vi det til at være, så kan vi sige, først siger vi bum bum, 1, og så har vi vores, jeg ved ikke om jeg skal skrive det her, x, sådan der vores uintegrerede funktion, og så har vi, sætter vi den på 4 ind på 4's plads, eller 4 ind på x's plads. Så har vi 2 delt med 3 gange 4 i 3 delt med 2'ene plus c. Og så kan vi sætte 1 ind på x's plads nu. Så skriver vi lige op igen. Bum. 1. Vores funktion uintegreret variabel. Bum. Så skriver vi op sådan her. 2 delt med 3 gange 1 i 3 delt med 2'ene plus c. Sådan der. Hvis vi så lige reducerer det, vi har skrevet op nu, det kan jeg gøre på den anden tavle. Så giver, når vi har sat det, vi har brugt 4 til, vi har sat 4 ind på x's plads, så giver det 8/3 gange kvadratroden af 4. Vi skriver det op sådan her. Gange kvadratroden af 4. Det er så med 4 på x's plads, så har vi med 1 på x's plads, og det er altså der har vi det til 2/3. Ja, sådan der. Så er det sådan set, at vi skal minuse de to integrerede funktioner med hinanden.
vi kan lige sætte det op sådan, at vi har, eller at vi putter nogle decimaler på det her tal, og det giver 5,3334. Og det andet giver 0,6666666, og så 7 i enden. Så minuser vi de to med hinanden. Så vi har 5,33334 minus, lad os bare kalde det 0,67. Og det giver så 4,67. Og så har vi sådan set fundet vores areal her i intervallet.